Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Kom så igen. Stetoskop, gummihandsker. Jeg skal nok. Skib, det går det ikke. Der er ingen tvivl. Det er ham. Olsen hedder han. Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle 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 kuppet. Over alle kuppet. Over alle kuppet. Over alle kuppet. Kuppet, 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 kuppet. Over alle kup. Skib, kom. Skib, kom. Kuppet over alle kup. Skib, kom. Lad os så komme i gang. Det kan gå galt, det kan opdages. Det bliver vores største og mest geniale kup. Kuppet, der vil ende alle kup. Vores sidste store kup. Skal vi så aldrig mere? Der skal vi bare se palmernes skygge. Og måske gå på arbejde? Hold kæft, gå på arbejde. Hold kæft, gå på arbejde. Skib, kom. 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 Altså, Kjeld, du er god. Jeg er god. Men Egon, du er bare skide god. Ikke også, Egon? Jo, måske. Egon, du er bare genial. Hvad gør vi nu? Jeg har en plan. Det er et skab fra Frans Jæger i Berlin. Lige til hotel. Lad os så komme i gang. Altså ærligt talt, Egon, hvad havde du tænkt dig? Jeg synes ellers, jeg har forklaret dig højt og tydeligt, hvor meget der står på spil. Og så kommer du her med 25 øre. Hvor herre bevares. Jeg er selv ikke sikker på, at man overhovedet kan få noget som helst for en 25 øre i dag. Men det er det sædvanlige med dig. Ti stille! Skib, kom. Skib, kom. Skib, kom. Skib, kom. Lad os så komme i gang. Et par hundehoveder og en hængerøv, et par lusede amatører og elendige klamhugger, et par feje hunde og en jammerkommoder. Egon, for fanden. Tisse! Jeg tager